Godmorgen. Det er Mjøl Tøsfiskeri, og det er Sø 1, søndag morgen. Klokken er vel lidt i 9, og det tog lidt tid her til morgen. Og jeg måtte skifte lidt fra bulldog til en gennemløber, for at få fisk på krogen. Men prøv lige at se, sikkert fiskevær der i dag. Og der er masser af fisk i søen. Og det gav den her flotte regnbue, der lige skulle en tur ind i... ind i alt græsset, før den overgav sig. Og jeg ved ikke, vi kan se, at den er taget på sådan en... det er lidt svært. Den har lidt meget pynt med. Jeg skal prøve at se, om jeg kan... så kom lidt mere fri. Ja. Og det er igen sådan en gul klassiker gennemløber. En af de gamle, som jeg har. Og så tog den også. Jeg tror, jeg tog 3 kast med den, og så var den der. Og igen, det er perfekt vejr. Jeg vil nok sige, at hvis man har lidt tid, så grav nogle orm. Og så fisk med et lille flåde. Og så en 2-3 orm på krogen. Der er ikke ret meget vind. Det er fantastisk lækkert vejr herude i dag. Mjøl Tøsfiskeri, Sø 1. Erik Ekvær Petersen, jeg er derude.